Video, så vil vi se på, hvordan man benytter fasebegrebet til at skildre en historie. Vi starter med at klikke på Create New, hvor vi angiver en titel for vores historie. Vi kalder den for Min Historie. Og lad os sige, at den startede i marts 2010 og sluttede i marts 2012. Der er nogle yderligere oplysninger med det her eksempel, så kigger vi altså kun på de her tre. For at redigere lidt i den her historie, klikker vi på Design. Og her i Designeren, der kan vi angive nogle faser. Ved at klikke på plusset her, lad os sige, at den første fase, den hedder den første fase. Og den startede i marts 2010 og sluttede i juli 2010. Så kom den altså frem her. Lad os tilføje endnu en fase. Den anden fase. Og lad os sige, at den startede i juli 2010 og sluttede i februar 2012. Eller marts 2012. Lad os tilføje nogle begivenheder til de her faser her. Det gør man ved, at man klikker på en fase, altså på sådan en af de her pile her, og så klikker man på More Details, og så trykker man plustegnet ud for Events. Lad os kalde den første begivenhed for begivenhed 1. Og lad os sige, at den skete den 18. marts 2010. Som for øvrigt min fødselsdag, vil jeg sige. Så kom den frem her. Tilføjer lige en til begivenhed. Og lad os sige, det var den 4. eller begivenhed 2. Og det var bare den 4. 2010. Så har vi altså tilføjet 2 begivenheder til den første fase. Lad os gøre det samme med den anden fase. En begivenhed, som var på den i juli 2010. 10 juli. Og en anden begivenhed, som var 2011 i februar. Den 5. februar. Du skal stave det forkert. En anden begivenhed. Så har vi altså lavet en fasehistorie, der hedder Min Historie, med 2 faser. Den første fase og den anden fase. Den første fase indeholder 2 begivenheder. Den anden fase indeholder også 2 begivenheder.